Vi skal prøve at se på, hvordan man kan tage et ligningssystem og opskrive det på det, vi kalder matrixform. Og ideen med et ligningssystem, det er et lineært ligningssystem, vi skal se på i det her tilfælde. Det kan fx være 2x plus 3y, og det skal være lige 5. Det var en ligning med to ubekendte, og når vi har et ligningssystem, så skal vi altså op og have to ligninger eller mere. Og lad os bare prøve at se her på 3y plus 1x, og det skal være lige 4. Så nu har vi i hvert fald to ligninger med to ubekendte. Og hvis vi skal prøve at opskrive det her på matrixform, så betyder det egentlig, at vi skal prøve at opskrive det på den her form, hvor A er en matrix, som indeholder alle koefficienterne, det vil sige alt det, der står foran x og y herover. X, det er en vektor, der indeholder de ubekendte. Og så har vi en sidste vektor her, b. Det er det, der kommer til at indeholde alt, hvad der står på højre siden. Så det første, vi skal gøre, det er at skrive det lidt mere systematisk, end vi har herop, hvor vi først bestemmer en rækkefølge for x og y, som bliver brugt både i den øverste og den nederste ligning. Og del 1, så vil jeg gerne lige have, at I skriver de rigtige tal, der står foran x og y her i de her kasser, og så også skriver, hvad der skal stå her på højre siderne. Godt. Det får jeg lige et øjeblik til at gøre. Godt. Grunden til, at vi gør det her, det er, at vi skal have en systematisk måde at fylde værdierne ind i den her matrice A, og det får jeg at se lige om lidt, hvorfor det er smart at have det på den her måde. Men lad os først se på, hvad der skal stå her foran x. Vi ser på den første ligning, der har vi to tal, der bliver ganget på x, så det er den værdi, der skal stå her. Tretallet, det er det, vi ganger på y, og herover skal der stå et femtal. Så det er egentlig bare alle tallene fra den første ligning, vi får skrevet op herover. Så langt, så godt. I den anden ligning, der skal vi holde lidt øje med tingene, fordi godt nok står der 3 på den første plads, men den bliver ganget på y. Så det skal stå herover. Og der står et 1-tal gange på x herover, så der er et 1-tal her. Og så har vi et 4-tal tilbage. Så sådan skal vi først få ommøbleret vores ligningssystem, sådan at de variable står i samme rækkefølge. I det her tilfælde først x, og så y. Godt. Det næste vi skal gøre, det er så prøve at samle alle de her tal, vi har her i en matrix. Den kan vi kalde for A. Så det er også bare at fylde tallene ind. De to første tal der, det er 2 og 3. Og 1 og 3. Og det er så alle koefficienterne, vi samler i A, som er koefficientmatricen. Og det vi så mangler, det er til dels den her vektor, vi kalder x. Og x skal indeholde alle de ubekendte i den rækkefølge, som de optræder heroppe i ligningerne, efter vi har fået dem til at stå i samme rækkefølge. Så x, den indeholder først x-værdien, og derefter y-værdien. Og så den sidste, vi har fat i, det er, lad os bare kalde den for de ubekendte. Og det sidste, vi skal have fat i, det er den her vektor, vi kalder b. Og det er en samling af de konstanter, der står på højre siden, i det her tilfælde 5 og 4. Så det er et konstantled. Og givet de her tre matricer, så er vi interesseret i at finde ud af, hvad skal x-vektoren være, for at vi har en løsning til ligningssystemet. Og det er sådan noget, vi kan bruge lineær algebra til at løse for os.